Når man skal tage plads, så er det også vigtigt, at man gør sådan nogle overvejelser omkring, hvordan kosten den skal sættes sammen. Fordi det er jo vigtigt, at man føler sig godt tilpas, og man føler sig mæt, så det er noget med at fokusere på at få spist de rigtige fødevarer. Men man kan ikke spise det lige betydeligt, så det handler også om portionsstørrelse. At sige, at portionsstørrelsen skal være rigtig, fordi selvom det er gulerod, man spiser for meget af, jamen, så kan man faktisk tage på, hvis man spiser en portionsstørrelse, der er for stor. Og husk nu, skulle uheldet være ude, og du er ude til en lækker middag, og du tager portion nummer to, fordi det bare smager super godt, så er det ikke verdens undergang, fordi at, du kan altid afdrage dagen efter med fysisk aktivitet. Og lige til sammenligning, vejer du 80 kilo, og du har fået en riddersport for meget, ca. 500-600 kalorier, så skal du også regne med en løbetur på i stedet mellem 6,5 og 7 km. God fornøjelse.